Minus 20, da jeg tog hjem. Det var minus 30, da jeg tog hjem. Hvad var det? Værsgo. Vi udvikler i den senest klokken 10. Ved du hvad? Jeg har kun rygerpladser tilbage. Så må du prøve at se, om du kan bytte det op. Værsgo. Hvad? 8,7, 2,8,7, bare 1.500 km fra Nordpolen ligger Danmarks nordligste arbejdsplads. Her arbejder 600 danskere. De fleste er taget op til Thule Airbase med den helt klare plan kun at være der et højst 2 år og tjene nogle hurtige penge. Men den gode løn og det nemme og ukomplicerede liv på basen bliver hurtigt en livsstil. Og det, der var tænkt som en smut tur nordpå, bliver til et årlangt ophold. Approaching destination height. 50, 40, 30, 20. 10. Nej, Svend, velkommen tilbage. Så skal vi slås et par måneder, inden jeg skal hjem. Ja, du tager ikke flere, det har jeg lige snakket med mange. Godt. Nej, Svend. Velkommen hjem. Dine folk, de står og venter på dig dernede. Ja, det er jo det. Hidden behind these icy ramparts lies one of the great military secrets of our time. Here, where temperatures drop to 50 below zero and winds rise to 150 miles an hour gale force, American ingenuity and daring have built a new outpost in this country's defense. A giant air base on the top of the world. Now, at last. I 1941 indgik Danmark en aftale med USA om det militære forsvar af Grønland. Det betød blandt andet, at amerikanerne fik råderet over et areal på størrelse med Fyn omkring den gamle fangerbygd Thule. I 1951 anlagde de en militærbase med plads til 10.000 på stedet, og snart kom det til at dreje sig om andet og mere end forsvaret af Grønland. Der var Koreakrigen i fuld gang. Det politiske klima var meget, meget koldt, og der var truslen fra det tidligere Sovjetunionen, den var ret stor, skønnede man, og man havde brug for en fremskudt base til deres strategiske våben, altså deres fly, B-52'er og lignende, og derfor byggede man basen som et støttepunkt og en fremskudt base for B-52'erne. Op gennem 50'erne steg antallet af både militære og civile folk på basen til det nåede sit maksimum i begyndelsen af 60'erne. Da husede barakkerne ca. 12.000 mand, hvoraf omkring 1.400 var danskere. I dag er der kun 250 amerikanere og 600 danskere tilbage på basen. Det var jo ret specielt at komme herop i 1976. Jeg var en af de første piger, der kom herop. Og det var jo en helt ubekendt verden for mig. Jeg var jo den eneste pige, der var med på flyet på vej herop. Så de havde det jo sjovt, de her fyre med mig. De fik mig drukket fuld på vejen herop. Det var lidt pinligt, når man skulle starte på et nyt job. Der var altid go-go-danser og orkesterpiger med op. Men de boede så i en barak, der hed 725. Og der sad soldater udenfor med pistoler for at passe på de her piger. Fordi det var jo fristende for mændene at komme forbi derovre. Lige lidt ned. Det var simpelthen bare for at prøve at komme ud og prøve noget andet. Var det så, hvad du havde forestillet dig hjemmefra?
overhovedet ikke. Altså, jeg tror lige, at vi bor i små træhus og kørte på hundeslag. Altså, hvad skal vi sige? Ej, det her, jeg havde ikke forestillet mig, det var sådan. Have one of you guys talk with the... You talk with her? Ja. Yeah. Okay. Det er nemt at være heroppe, ikke? Altså, vanen bliver lavet til en, og... Man skal jo faktisk bare stå op om morgenen, ikke? Altså, næsten alt er jo tilrettelagt heroppe. Hverdagen er ingen problemer. Man skal faktisk bare lige tænke på sig selv. Ja. Efter 4,5 år som arbejde som bibliotekar derhjemme, så havde jeg lyst til at prøve noget nyt. Og samtidig så var det et andet sted i verden, som jeg aldrig nogensinde havde været og havde lyst til at se. Jeg har været cirka 5 måneder nu, og jeg kan mærke, at når jeg har lavet de ændringer, jeg gerne vil lave, så er der ikke så meget mere at lave. Og ja, så synes jeg ikke, det sker, hvis der ikke er noget at lave. Jeg har ikke taget herop kun for at tjene penge. Jeg har taget op for at arbejde og prøve noget nyt. Den funktion, basen har i dag, har den haft i mange år. Den startede allerede sidst i 50'erne, hvor man fandt ud af, at den geografiske lokation af Thule var et vældig godt sted at placere en observationspost for missilangreb fra det tidligere Sovjetunionen. 20 km fra selve basen ligger den store radar BMUS, der er i stand til at registrere genstande helt ned på størrelse med en fodbold over en afstand på 4.500 km. Den vil således kunne se et missil cirka et minut efter affyringen fra eksempelvis det tidligere Sovjet. I udkanten af basen ligger en satellitkontrolstation. Den kan kommunikere med alle amerikanske satellitter i rummet og justere deres bane, hvis de er kommet ud af kurs. Lufthavnen er Thulebasens eneste forbindelse til omverdenen. Hvert år lander 1200 fly på basen, 95% af dem militære. Til daglig udgøres trafikken af de danske og amerikanske fly, der forsyner basen med blandt andet madvarer, aviser og reservedele. Desuden bruger både det amerikanske, det kanadiske og det danske forsvar landingsbanen. Danskerne og kanadierne fortrinsvis om foråret, hvor de flyver forsyninger og brændstof til deres endnu nordligere militæranlæg. For det danske forsvarsvedkommende drejer det sig om station Nord. Danskerne på basen er ansat til at servicere det amerikanske militærpersonel, og hver uge tager nye danskere de godt 4.000 km nordpå. De færreste ved, hvad de går ind til, og for mange bliver mødet med basen et chok. Indkvarteringen, arbejdet, fritiden og vejrbetingelserne ligger lys år fra, hvad de er vant til. Jeg starter med, når man kommer op, altså får man tildelt et værelse i en barak. Og det er som regel ikke de bedste barakker, man får tildelt et værelse i. Det er sådan noget, man... Sådan hen ad vejen finde ud af at arbejde sammen med nogen, der bor i en god barak, og så bliver man indstillet af dem til at få et ledigt værelse, der bliver et. Man skal være indstillet på at dele, om ikke tandbørste, så dog håndvask og bad for at bo på Thulebasen. Der bor 13 mennesker i hver barak, og ud over 2 fælles stuer, fælles køkken, et badeværelse med 6 håndvaske og 2 brusekabiner, har de hver et værelse på 12 kvadratmeter. Eller hvad? Sådan, hvordan? Nogle barakker har meget barakliv,
og andre barakker, der passer man bare hver især sig selv. Vi mødes nogle gange herude til en kop kaffe, eller spiser en middag, eller sidder selv i fjernsyn, eller snakker. Men ellers så lever vi hver vores liv. Nu i den her barak, altså, der er det som nærmest ligesom en stor familie. Ikke? Men vil man være sig selv, så kan man gå på værelset, og så lukke døren, så er man sig selv. Ikke? Så, det... Man har ikke rigtig privat, det kan man ikke sige, man har. Ja, der kun ved at en, så har man slukket og gået i seng. Ja, men det kan man da også helt. Nu kan man sætte og sappe på dem alle sammen. Ja. Og håbe på, at der kommer et eller andet. Vil du overtage magten i barakken? Niks. Det er nærmest ligesom et åbent fængsel derhjemme, kan man vel næsten sige. Altså nu basen, den er jo ret afgrænset, altså. Altså man er her, men man kan gå frit, men du går alligevel ikke ud. Det er jo nok bedst sammenlignet med et åbent fængsel. Men altså enten kan man vende sig til det, eller også kan man ikke vende sig til det. Og kan man ikke vende sig til det, ja, så kan man jo ikke være her. Så man finder en måde at leve på. Der kommer der det, der hedder grøntsagsmaskinen ind. Så om torsdagen er der friske grøntsager og frugter i Biaxen. Og det er noget, der er populært. Ellers så må vi lære at klare os uden de varer. Der kommer mælkevarer ind nogle gange med sassen, som nu kommer hver uge. Men det er tit, at man ikke kan få det, man vil have. Så må man altså bruge det, man kan få i stedet for. 30 and 40. For at slippe for det besvær, vælger mange at indtage måltiderne i basens kantine, dining hallen. Der kan man få mad døgnet rundt. Er det godt? Jo, det er tæt. Thank you very much. Me, my agent. I'm a man, I don't bring no faith back. We don't need all the day. No story for that. De 600 danskere, der i dag er ansat på basen, arbejder med alt fra reparation af biler og brandslukning til madlavning og meteorologi. Surprise! Alle funktioner er heroppe. Det vil sige, der skal være en elektriker, der skal være tømrer, der skal være malere. Og de er her for, hvis der skal være brug for dem. Og det ser ud som om, at der ikke altid er arbejde. Det virker være for mig som om, at der ikke altid er arbejde til alle mennesker heroppe hele tiden. Svend-Jørgen Dyrmose er en af de i alt 8 ansatte i lufthavnen, der arbejder med at laste og losse flyene. Hvor mange fly får I sådan ind i løbet af en dag? Nu er det København det her. Vi får normalt cirka 3 fly om ugen. Det er det normale, vi får. Det arbejde, der er, behøver ikke at være sådan meget avanceret. Det er meget lette opgaver mange gange for dem, har jeg sådan fornemmelsen. Så... Jeg tror ikke, der er store faglige udfordringer i arbejdet her. Ja, nu kommer der jo noget fragt med ind, og der skal også noget fragt med ud. Og det, der kommer ind, det skal deles op og leveres ud. Og modsat det, der skal ud herfra, det skal pakkes og gøres klar. Og det ene eller andet. Så vi kan sagtens få tiden til at gå. Så kommer den ned, eller hvad? Hvor er vi den ned her nu, eller hvad tror du? Ja, det er jo væk. Godt nok, typ. Ja, det er kun det. Vi har jo haft den ned før. Vi har jo før set den komme ned, hvor vi kun kan se bygningen. Det er jo ikke også. Ja, det har vi da, fordi så har han kunne se. Jo længere tid man er her, og man ikke får lavet noget kvalificeret arbejde og får brugt sin hjerne, så jo svært bliver det at komme tilbage og arbejde derhjemme. Jeg tog til USA, for det er der, jeg vil ende. Men jeg kunne ikke engang gå ud og søge et job, fordi... Jeg var slet ikke klar til det, fordi jeg var vant til kun at være heroppe. Og det eneste, de kræver heroppe, det er, at man møder ædru på sit arbejde. Nu skulle jeg pludselig ud for en masse udfordringer. Det var meget skræmmende for mig. Danskerne på basen arbejder enten 54 eller 65 timer om ugen. Lønnen er god. Og da de betaler den grønlandske skat på 35%,
er mange i stand til at spare 15.000 kroner op om måneden. Jeg vil ikke sige, at lønnen er god, men altså skatten er jo mindre, så man får jo de her penge udbetalt hver måned. Ikke? Det er jo det. Det er det eneste for mit vedkommende. Det er hverken udfordring eller spænding eller naturen som sådan. Det er de der penge, man er afhængig af. Man kan spare betydeligt mere op her, end man kan derhjemme. Betydeligt mere. Altså det, man kan spare op her, det er faktisk, hvad man får udbetalt derhjemme. Der sparer man op her. Selvom, og så er ens udgifter derhjemme betalt. Hvad skal du bruge alle de penge til så? Det har jeg ikke lige overvejet endnu. Der er mange, der tager op og siger, at jeg skal tjene så og så mange penge, så tager jeg hjem. Jeg skal tjene så og så mange penge, så enten min gæld er betalt, eller jeg kan købe et hus, eller et eller andet. Så er der mange, der kommer op med det mål, og det synes jeg, det lyder fornuftigt. Fordi så ved de ligesom, hvad de vil. Men jeg synes, man også skal have en drøm eller et mål at se frem mod med de penge. Fordi hvis man bare bliver her og tjener en masse penge, hvilken nytte har det så? Så er der friske Carlsberg, Ole. Anyway, you people are really nice. I really, I'm pleased that you guys came out. We really are grateful. We know that there's a lot to do up here. No, I'm kidding. This is how Canadians spend their time in Greenland. We're the ones that spend all the money here, not those Americans. I won! Hvad med det sociale liv? Har det også noget at byde på, som man ikke finder andre steder? Nej, det synes jeg bestemt ikke, det har. Altså det eneste, vi kan, det er at gå op i klubben og drikke sig fuld, ikke? Du kan ikke gå i teateret. Vi har ingen biograf mere. Den er blevet skåret væk, i og med, der er skåret ned på basen. Så det sociale, for mit vedkommende, er meget begrænset. Jeg laver meget alene, det gør jeg. Jeg kan godt lide at gå derude, men tænker så dejligt over tilværelsen. Det synes jeg altid. Hvis jeg sådan rigtig skal være mig selv, det er nærmest kun i sommeren, vi kan det. Man kan tage cyklen og køre ud i fjellene. Det er så stort det hele. Man kigger på et punkt og siger, at vi prøver det i år, og så to timer efter, så er man ikke nået det over endnu. Selvom det ser ud som om, at det er et kvarter, så er man det over, ikke også? Så stillheden. Så ser jeg stillheden, ikke? Sæt ud i fjellene, det er sådan helt trykkende for ørerne, at man slet ikke kan høre noget. Så det skraver lidt i jorden for, at jeg kan høre endnu. Ikke? Naturen viser sig dog ikke altid fra sin blide side. Thule Airbase ligger kun 1500 km fra Nordpolen. Gennemsnitstemperaturen i de koldeste måneder ligger på minus 27 grader og kan nå helt ned på minus 40. Heftige snestorme sætter ofte basen på standby i flere dage. Og de meget hurtige vejrskift i området gør vejrstationen på basen til en helt central post. From the 4CAM to the 7-2 to the 9-7. And J signs 6 knots. And the current temperature is plus 21 degrees Fahrenheit. Lufthavnen skal jo støttes af en vejrstation, som indeholder meteorologer, som skal forekaste vejr. Blandt andet må det blive her om 6-8 timer, så flyene, der kommer op, er adviseret om, hvilke vejrbetingelser de er i stand til at komme op til, eventuelt mere brændstof. Stormene i området omkring basen er så voldsomme, at det er nødvendigt med et varslingssystem, der sikrer de ansattes overlevelse. Varslingen består af tre trin, kaldet faser.
Ved en fase 1 må folk kun bevæge sig uden for to og to ad gangen, og ved en fase 2 bliver alle sendt hjem i deres barakker. Hvis endelig vinden stiger til op omkring 25-30 meter i sekundet, så har man en storm 3, og der er alt transport mellem bygningerne helt forbudt. Alle bliver, hvor de er, og i sådan en situation, der er det også rent udsagt livsfarligt at gå udenfor. Fordi sigten er formentlig 0, og temperaturen vil der svare til, med vind-chill-faktor, til noget svare til minus 60-70 grader Celsius. Vi tænker på alle enden, når vi er sneet inde, fordi det er det værste. Det er altså, at man ved, at man skal være her i barakken i måske 2-3 dage, ikke også? Altså, det kan godt føles indlukket. Det er faktisk det værste ved at være her, det er de fastperioderne der, hvor det er, vi er her. Der er det næsten ligesom en rigtig fængsel. Når solen stopper over Thule sidst i april, går den ikke ned igen før 4 måneder senere. Midnatssolens stærke lys stresser mange af de ansatte på basen. Andre har det sværere med de lange vintermåneder, hvor basen henligger i totalt mørk. Mørketiden, det er den, der er den værste. Jo. Mørkt og koldt og blæser. Hvad skal man sige? Det er den værste tid, det er det mørke. Det. Altså, nogen, de tager en vinter, og så siger de aldrig nogensinde. Altså, tænker aldrig, at man skal have en vinter mere. Men hvad man ikke kan ændre på, det må man altså bare lære at leve med. Jo. Det er også den arktiske beliggenhed, der giver basen sit helt specielle udseende. På grund af permafrosten kan intet graves ned i jorden. Så derfor er det første indtryk af basen et virvar af rør til el, vand, varme og kloakker. 130 km i alt, der snor sig rundt om barakkerne og over vejene. Og kuldegraderne gør det ekstremt dyrt at varme barakkerne op. De fleste står endnu, som de blev bygget i 1952. Og en barak koster alene 70.000 om måneden at varme op i de koldeste perioder. Er det ikke svært at følge med i, hvad der sker ude i verden, når man sidder her, på den her lille base? Jo, det er det. Men det virker også uvedkommende, hvad der sker uden for basen. Altså, når man er her, så virker det sådan ligesom, det er en anden verden. Altså, det er udenfor, det er en anden verden, det kommer ikke også med. Højdepunkt. Jeg havde en intention om, at jeg ville sørge for at følge med i alt, hvad der hedder nyheder. Men da vi ikke kan se TV-avisen og sådan noget direkte, så er det en uge gammel heroppe. Og avisen kommer den dag, flyveren kommer. Så efterhånden kommer jeg med en rytme som om, at nyheder det er egentlig ikke så vigtigt alligevel. Og det synes jeg er lidt farligt. Synes du, at du har givet afkald på noget som privatmenneske ved at have et job på Thulebasen? Ja, det synes jeg. Jeg har givet afkald på en hel masse. Jeg har givet afkald på familie, jo så helt klart. Men altså, det er noget, jeg har gjort op med mig selv. Men jeg har givet afkald på at rigtig leve mit liv fuldt ud. Det må jeg indrømme. Det har jeg. Det føler jeg selv, jeg har ved at være heroppe. De ting, som man kan det hjemme, som man ikke kan heroppe, dem savner man jo, når man er heroppe. Og omvendt, når man er derhjemme. De ting, som er nemme heroppe, de er ikke nemme derhjemme, og så savner man dem, når man er hjemme. Man vil gerne både blæse og have mild i munden. Gennem de 43 år, der er gået siden basen blev bygget, har danskere i 10.000-vis arbejdet på basen. Fremover vil mere og mere arbejde dog, efter krav fra hjemmestyret, blive overtaget af lokal grønlandsk arbejdskraft. Derudover automatiseres en stor del af arbejdsfunktionerne på basen. Allerede nu står mange barakker tomme, og en stor del af dem vil blive brændt i løbet af året. Arbejderne på Thule Airbase har mulighed for at holde en månedsferie hver fjerde måned.
Det er en kærkommen lejlighed til at komme væk og gøre de ting, som der ikke er mulighed for på basen. Det første, jeg gør, det er at tage en hotdog ind på pølsevognen hjemme i Danmark, og ellers en kold øl. Og så nyder jeg bare duftene derhjemme af græs og blomster og træer og regnen og alting. Det er bare dejligt, for heroppe er der jo ikke dufte. Så jeg nyder rigtig duftene, når jeg kommer hjem. Kunne du forestille dig at se dig selv sidde heroppe om 7-8 år? Overhovedet ikke. For det første rent arbejdsmæssigt, så vil der ikke være udfordringer til mig i så lang tid. Og for det andet, så vil jeg gå i stå. Jeg vil blive dum. Og det tror jeg også, at man bliver at være her for lang tid. Så bliver man lidt dum, og man går i stå. Og så bliver det kun for pengenes skyld, man er her. Det bliver sværere og sværere, jo længere man er her. Mere vender sig til at være derhjemme. Blandt andet det som med arbejde, ikke også? At heroppe, der har vi tiden til det, ikke også? På den måde, det er der jo ikke rigtigt derhjemme. Der er mange eksempler heroppe på, at folk har svært ved at få arbejde, mens de er. Hvis de siger, at vi har været på Thule, så siger de, nå, jamen der har I da ikke lavet noget sådan rigtigt. Og så er der mange, der er blevet kasseret alene på det. Men jeg er ikke sikker på, at det er noget, der er så fængslende og fascinerende andet, end at det er et job. Det er noget, du kender. Det er noget, du har levet med i mange år. Det er nemmere. Det var det for mig. Det skal jeg indrømme. Det var nemmere at tage herop, end at skulle tage udfordringen med at skulle i gang med noget nyt. Hvor er du henne om 5 år? Ja, altså, vi giver Carsten, hvis I kigger forbi. Ej, jeg er nok her. Det vil jeg næsten tro, ja. Altså, man skal jo ikke fortryde, hvad man har gjort. Og jeg har jo frivilligt været herop, men de sidste mange år, jo, der føler jeg, at jeg må videre. Og det må jeg også. Altså, jeg føler virkelig, at måske jeg har spildt en masse over heroppe. Ikke? Det er jo lidt ude af den virkelige verden. Men man har jo selv valgt det. Da jeg tog hjem i september måned, så der sagde jeg også til mig selv, nu er det slut. Ikke mere. Nu har jeg fået nok. Og nu så 7 måneder efter, så sidder jeg her igen. Men nu må jeg så erkende det. Bliver måske 5 år denne gang, eller 10 år måske. Det når også ikke med de 2 mere, det der. Det tror jeg ikke på. Jeg har nok nemmere ved at være heroppe, end jeg har ved at være hjemme, når det skal være.